God formiddag og velkommen til Erhvervsrådets iværksætterwebinar i dag med fokus på alt det med småt, altså juraen og så forsikringsforhold. Mit navn det er Kenneth Mikkelsen, jeg er direktør for Erhvervsrådet. Jeg vil gerne byde særlig velkommen til René Knudsen, partner og advokat hos Advokathuset Egholm, og til Michael Andersen, administrerende direktør for Dansø Forsikring. Velkommen til jer to. Jeg skal vi høre meget mere til lige om lidt. Vi har valgt hos Erhvervsrådet i den her coronatid at sætte fokus på iværksætteri. Og det har vi blandt andet gjort, fordi at vi kan huske tilbage på tiden, da det hed ikke en coronakrise, men i stedet for en finanskrise. Det vi oplevede dengang, det var, at rigtig mange faktisk begyndte at afsøge muligheden for noget iværksætteri. Det kan man undre sig lidt over, men jeg tror, en gang imellem, så skal man også presses ud i det. Og det kan man blandt andet gøre, hvis man bliver hjemsendt og har lidt tid til at tænke på sin idé, mens man måske er på lønkompensation. Og måske er man blevet afskediget og bruger det som springbræt til at kaste ud i sit iværksættereventyr. Nu er vi i en ny krise, ikke en finanskrise, men en coronakrise den her gang. Og derfor vil vi gerne gribe muligheden og hjælpe jer bedst muligt, som går og overvejer, om man skal kaste sig ud i sådan et iværksættereventyr. Vi har lavet fire arrangementer sådan lidt intensivt hen over en uges tid. Vi startede i torsdags, hvor vi havde fokus på sådan det helt overordnede, kan man sige. Hvad er det for en planlægning, der skal i gang? Hvad er det for nogle beslutninger, man skal have truffet? Altså hele den her afsøgningsfase. Vi dykkede lidt ned i forretningsmodeller og forretningsplanlægning. Og så var der masser af spørgsmål, som man kunne tage med hjem og arbejde videre med for at få afklaret sin iværksætterdrøm. I går dykkede vi så mere ned i tallene. Han har sagt, der havde vi en revisor med ombord, og vi kiggede på markedsføring. I dag der zoomer vi så ind på som sagt det juridiske og på de forsikringsforhold, man skal være opmærksom på som selvstændig. Det er sådan i dag, at de to herrer, René og Michael, det er the spoken word, så I kommer til at opleve dem i lyd og i billeder, han har sagt. Rent praktisk er det sådan, at vi optager seancen her, sender et link til jer efterfølgende. Den kan I selvfølgelig dele med venner og bekendte. Men I kan også bruge det til lige at gense webinaret, hvis der er enkelte sekvenser. Det vil jeg godt lige se igen. Der kom et guldkorn der. Så kan I altså spole frem og tilbage i udsendelsen efterfølgende. Rent praktisk er det også sådan, at det selvfølgelig er muligt at stille spørgsmål undervejs. Men grundet teknikken, normalt, så vil vi jo holde sådan et arrangement som det her, hvor vi fysisk sad i det samme lokale. Det kan vi ikke, situationen taget betragtning lige nu. Så derfor så bruger vi et værktøj som så det her og gør tingene online. Og det foregår derved, at hvis der er spørgsmål eller kommentarer derude, så har jeg muted alle jeres mikrofoner, så det er kun René, Michael og jeg, som kan høre os, han har sagt. Men I kan stadigvæk stille spørgsmål. Over i det kontrolpanel, I har fået over i højre side, der er der et område, der hedder Questions. Der kan I skrive jeres spørgsmål. Så vil det komme op inde hos mig, og så skal jeg sørge for at adressere det ud til Michael og til René. Det betyder også, at de spørgsmål de bliver stillet anonymt. Den eneste, der kan se, hvem spørgeren er, det er mig, og jeg skal nok tie stille. Så I kan altså stille jeres spørgsmål helt anonymt, uden at afsløre for meget, han har sagt om jer selv. Men jeg synes også, det er vigtigt at sige, at i den fase, man er i, skal man huske at sige til sig selv, at der er ingen spørgsmål, der er dumme, der er ingen spørgsmål, der er for små. Det er i den her indledende fase, at det drejer sig om at få stillet spørgsmålene og få skabt den viden, der skal til. Så brug nu endelig chancen for også at stille spørgsmål undervejs. Skriv dem ind, så skal jeg sørge for at videreformidle dem. Så jeg tror, med de ord, så vil jeg sige rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Lad os kaste os ud i dagens tema, og jeg har trukket løje, og det blev René, der vandt, han har sagt, så René han er på først omkring det juridiske. Så René, jeg kan godt afsløre til jer derude, at René og jeg, vi sidder behørigt 2 meter fra hinanden, men dog i det samme rum, så hvis der er noget med noget teknik og noget lyd, som går på tværs,
så skal vi nok finde ud af at løse det. Men jeg spiller bolden videre til dig, René, og så lukker jeg min lyd, og du skal åbne op for din lyd. Det kendt. Og god dag til jer ude i stuerne, kontoret eller køkkenet, hvor I nu enten måtte sidde. Jeg har eksekveret som advokat i snart 20 år, og jeg har talt med rigtig mange iværksættere, folk som ønsker at starte op, også folk som er startet op. Og om bred kamp kan man sige, at der er nogle indgående problemstillinger, som rører sig for de fleste, næsten uanset hvilken type af iværksætter man er. Det er nogle af de ting, jeg vil komme ind på her under mit indlæg, og som Kenne Mikkelsen sagde, så skal I bare skrive ind, og så vil jeg sådan løbende prøve at besvare de spørgsmål, som mit indlæg måtte give anledning til. Det første, man jo skal gøre sig af overvejelser, når man skal være selvstændig eller iværksætter, hvad vi nu skal kalde det, det er naturligvis i hvilken juridisk ramme man ønsker at drive sin virksomhed. Det er sådan, at vi typisk deler det op sådan i to. Altså enten kan man jo vælge at drive sin virksomhed helt personligt i eget navn, eget PR-nummer, om man vil, og så får man også et PR-nummer, hvis man skal momsregistreres med videre. Og det er der sådan set ikke nogen problemer i, sådan har det altid været. Og det er der stadigvæk rigtig mange, der vælger at gøre. Så kan man sige, hvad har det så af juridisk betydning? Ja, det har så den juridiske betydning, at alle man indgår aftaler med, bindende juridiske aftaler, det er med en bank, det offentlige, ansatte osv. Det er så at sige en sæt, der står på mål for alle beslutninger og alle aftaler. Nu kommer det jo nok ikke bag på jer, at det er sådan, det må være. Men man kan sige, at bagsiden af medaljen er jo, at når man skal til at drive virksomhed, så er der jo mulighed for at tjene penge. Der er desværre også mulighed for, at man kan udsætte sig og måske desværre komme ud i en situation, hvor man kan få svært ved at blive kreditorer. Og med sin virksomhed i privat regi, ja, så skal man jo betale sin kreditorer, og ellers hæfter man principielt for det resten af livet, medmindre man opnår et gæld. Sådan, som jeg sagde før, har det altid været, men der findes jo også juridiske rammer, hvor man kan prøve at gøre det anderledes. Og det, der er formentlig bekendt for mange af jer, er sådan helt modellen, det er jo etablering af et selskab, et kapitalselskab. Vi benævner det anpartsselskaber eller aktieselskaber. Der findes også nogle afarter af det, men det vil være for vidt at komme omkring. Et anpartsselskab, lad os bruge det, for det er typisk det, vi. Det kræver kapital på 40.000, og det betyder i princippet, at man sikrer selskab, og selskabet kommer til eksistens med sit eget CVR-nummer og bliver registreret i Erhvervsstyrelsen, og på den måde har man nyetableret en juridisk ramme, hvorfra man kan bruge det pågældende selskab til at drive sin virksomhed. Det vil sige, at det er selskabet, hvis vi kalder det iværksætter APS, det er selskabet, der laver aftaler med banken, det er selskabet, der betaler selskabsskat. Det andet er også nogle mennesker, og i det omfang, at selskabet laver leverandøraftaler og kunderrelationer, hvad det som hovedregel gør, så er det selskabet. Så man skal bare huske at fortælle, at man er et selskab, det er man faktisk pligt til, og glemmer man det, så kan man faktisk komme til at hæfte for det privat. Men det er nu ikke, fordi det volder de store problemer for folk, der vælger at etablere sig i selskabsform. Hvad er så fordelen ved at være i selskabsform? Jamen det er, for det er jo første jo, at man ligesom har skabt en afstand mellem som person, og så det selskab, som nu skal drive ens virksomhed. Og det betyder helt lavpraktisk, at hvis tingene går i modsat retning, end det man havde håbet, og man er nødt til at lukke, ja, så dem, som har penge til gode, de har faktisk penge til gode i selskabet. Og kan selskabet ikke betale, ja, så kan selskabet risikere at blive lukket ned af kreditorer eller andre, og er der ikke penge nok i selskabet, ja, så får disse jo deres penge, og man kan så at sige gå fri af de krav. Men det lyder jo måske for nogen næsten for godt, og det er det måske godt til dels. Det er ret sikkert, at hvis man skal til at drive en fremadrettet virksomhed, hvor man skal bruge større midler end 40.000, så skal man jo ud og skabe kreditrammer i en bank, og der er jo ingen tvivl om, at banker, de kender godt de her regler, og man får altså ikke lov til at få en kassekredit på 500.000, uden at banken fortæller en, jamen du skal jo lige sætte for
Og hvis ikke man vil det, så tror jeg, at de fleste banker siger, at du kan ikke låne penge hos os, hvis ikke du selv tror på ideen. Og med det i mente, så bliver man så tvunget til at svunde med vandene. Og ofte vil banken også kigge på, om man har noget sikkerhed, man kan stille i fast ejendom eller andet. Og det er selvfølgelig vigtigt, at man har det for øje. Offentlige retlige krav, jamen det er sådan nogen, som ofte kan på, så at sige, hvis et selskab lukker. Det jeg ved ikke, det er jeg, der har fuldt, kan man sige, det ønske om at være iværksætter. Har man også hørt om disse iværksætterselskaber. Ikke længe siden man kunne stifte et selskab på en krone. Det bliver desværre udnyttet af for mange, og for mange iværksætterselskaber blev lukket af, men det kan følge. Og derfor har Folketinget så valgt at forlade det igen, og nu er vi så tilbage i anpartsselskabsform, som sin nederste ramme, 40.000 kroner, skal man have, og jeg tror ikke, jeg fornærmer nogen ved at sige, at skal man ud og drive en virksomhed af en størrelse, så er 40.000 jo heller ikke noget stort beløb, men det er da en start. Aktieselskaber kunne jeg godt sige en masse om. Det vælger jeg ikke. Det er 400.000, der er minimumskapitalen, og der er kun én ting at sige om det. Det er, at en selskabsramme, hvis benyttes for virksomheder, som er på et niveau, og udover den øgede kapital, er der en hel del yderligere reguleringer i vores selskabslov. Der skal for eksempel være en bestyrelse, eller i et andet partsselskab. Men ellers er princippet det samme, at det er aktieselskabet, der er selvstændig juridisk person. Udover det her med hæftelsen, så er der selvfølgelig også nogle andre ting, man lige kan sige, og man bør overveje. I sidder derude og tænker, at den virksomhed, jeg vil starte, den kunne måske godt være tænkt med, at jeg allerede i start eller senere skal have en partner med. Så må man jo sige, at anden partsselskabsform er meget velegnet, meget simpel at kunne dele en aktieandel, og hvor man hver har en halvpart og får en anden stillelse. Og så laver man en strategi, og så kører man ellers derudad i håb om at få en virksomhed, der blomstrer. Det er en meget, meget fin og simpel måde at gøre det på. Der vil jeg give det råd, og det er også det, mange gør. Når man vil drive et selskab sammen, altså man vil starte en virksomhed, hvor man ikke bare skal være enig med sig selv, men også med andre, så kunne det være en god idé at overveje at lave en ejeraftale, altså en aftale mellem ejere. Og det er godt, at man kun har én medejer. Der er også masser af eksempler på, at der både er 4-5 medejere. Og det giver næsten sig selv. Det er let at være enig med sig selv. Det er måske også godt en af med 5-6 personer. Det er selvfølgelig ulig vanskeligere, men det kan sagtens lade sig gøre. Hvad skriver man i en ejeraftale? Ja, man kan skrive meget. Det er ikke noget, der er lovreguleret, at man skal have det, men det er sådan set et godt udgangspunkt om, hvad der sker, hvis vi bliver uenige. Hvem skal lave hvad i selskabet? Hvad skal vi have i Asien? Hvad nu, hvis en af os bliver alvorligt syge? Hvad nu, hvis vi ikke kan finde ud af det her, og en skal købes ud? Hvordan gør vi det? Skal vi holde en auktion over selskabet? Eller hvordan kommer vi videre? Sådan en skabelon af forskellige ting, man skal overveje, og det gør man også gøre. Hvis ikke man gør det på dag 1, så bør man i hvert fald inden for nogle måneder efter man er startet op, få sat sig ned. Det er altså meget lettere at blive enig, når man nu kan tænke om tingene, frem for det tidspunkt, hvor man ikke længere taler så godt sammen. Det skal være en opfordring til alle jer, der vil sælge egen virksomhed. Hvis I vælger aktie eller anden par selskabsformer, I flere, overvej da en ejeraftale. Så det ord skal I lige gemme i skuffen. Andre problemstillinger, når man taler om hæftelse, altså det med, at man kører virksomheden privat eller over i selskabsform, der oplever jeg ofte, at der er nogle udbredte misforståelser. Jeg ved ikke, næsten får man tanke for, at det er vandrehistorier omkring, hvordan folk egentlig hæfter over for deres kreditorer. Det er nogle gange sådan, at i Danmark, der hæfter man den gæld, man selv etablerer. Det vil sige, går man ned og køber et fjernsyn på afbetaling, så hæfter man jo selv. Går man ned og får et banklån, så hæfter man jo selv. Forvirring kommer måske, fordi rigtig mange mennesker bor i
parforhold. Nogen er gift. Nogen har valgt at bo sammen uden at være gift. Og så køber de ejendom, modtager de gifteleje, og så pludselig ligger der en masse dokumenter fra kreditforeningen og andre, og man kan skrive på det hele. En situation, og det er jo meget typisk for mange mennesker, jamen så kommer hver par jo gifteleje til at skrive under på, at man skylder en del penge til en kreditforening, som så har taget pant i huset. Og hver part driver for den fulde gæld, og har man fået banklån, jamen så er det fuldstændig det samme. Men hovedreglen er, at se, om man er gift eller ej, så hæfter man kun for sin egen gæld. Og det er rigtig mange, der har nogle kvaler med, fordi de sidder og siger, jeg vil nu gerne være selvstændig iværksætter. Jeg har også fået grønt lys derhjemme, men hun eller han derhjemme er noget nervøs for, at huset ryger, hvad skal jeg gøre? Og det eneste råd, der er at sige, det er, at etableres kreditter, bank eller andet, hold den anden part udenfor. Hver gang man skriver under, har sin kuglepen, eller i disse tider, hvor man også kan skrive under, med NemID og alt muligt andet, så vil man altså være opmærksom på, hvad det er, man skriver under på. Man skal ikke kautionere, medmindre man går ind i det med åbne øjne. Man skal ikke have sikkerhed i sin egen andel af huset, underforstået, hvis man kan undgå det. Det er jo nogle gange sådan, at dem, der er professionelle långiver, de forsøger selvfølgelig at få den mulige sikkerhed. Og der skal man være meget påpasselig. Man skal i hvert fald vide, hvad man gør. Man kan gøre det rigtigt, og man får sin giver til at forstå det. Men man driver selvstændig virksomhed, uden at den anden part kommer til at hæfte på noget som helst. Og det betyder selvfølgelig også lavpraktisk, at hvis tingene går helt skidt og i en forkert retning, ja, så er vi i en situation, hvor man måske får en tid, men den anden part har slet ikke sine værdier. Og de siger, jamen det var synd for dig, men nu udkørt, jeg fortsætter, og jeg har stadigvæk sommerhuset, og jeg har stadigvæk værdi. Nogen går jo lige nu ud og vælger simpelthen, hvis jeg er et hus sammen, og lader den erhvervsdrivende overtage huset. Det er kun mening, hvis man driver virksomhed uden at skal ud og belåne nogle værdier, fordi hvis banken siger, du kan få de her penge, med mindre din kone eller samlever, eller noget siger i vedkommende hus, jamen altså, så har man jo ikke nået ret meget ved at lave en indsat overdragelse. Men det er i hvert fald noget, der kan indgå i selve vurderingen af, hvad der skal ske fremadrettet. Og det er klart, at folk, der har familie, de er nervøse for at gå på huset hjem. Sådan har det jo altid været. Der er den udbredte misforståelse, det skal måske lige være en del af det, jeg skal kommentere på her. Jeg hører tit folk siger, at vi er gift. Vi deles jo om det hele, og vi hæfter jo på det hele. Nej, det er stadigvæk sådan, at når man er gift, så den, der ejer aktiverne, ejer aktivt. Manden, der har bilen, konen, der har huset, og det er sådan, at det er mandens bil, og det er konens hus. Og det er der i huset, det er konens, og det er manden, der har i bilen, det er mandens gæld. Hvor situationen opstår, det er, at når man er gift, så opstår der det, der hedder et formueskifte. Og det betyder, at hvis man en dag ikke længere skal være sammen og skal skilles, skal man gøre hver ægtefælles formuedel op. Og hvis der er plus i den ene lejr, f.eks. på 1 million ved konen, fordi det er frivilligt i huset, og bilen den er 200.000 værd, men det er kilden også, så manden den har 0, og konen afleverer 500.000, og vice versa. Men formuefællesskab, der træder i karakter ved hæftelse, det har noget at gøre med hæftelsesproblematikken undervejs i forløbet. Og derfor skal man være opmærksom på, at det er meget vigtigt, at man ikke går og tror, at man hæfter på den anden side. Det gør man ikke, som jeg sagde før, hvis ikke man skriver under på det. Ægte pakter. Har nogen af jer hørt om, det er forhold, der kun er relevant for dem, der er gift. Man skal ikke tænke på ægtepagter, hvis man er i samliv. Fordi i et samliv, altså folk, der er samlevende, ja, det er den ene ejer, det har vedkommende, og den anden ejer har den anden par, og den gæld, hver især har, den har man også.
Det har man, mens man lever sammen, det har man også, når man vælger ikke at leve sammen. Det er den hovedregel, der er. Når man så, som jeg sagde før, bliver gift, så er det sådan, at man opnår et formuefællesskab, og det er så den deling, der skal ske i forbindelse med en eventuel misse. Og selvom de fleste ikke kan lide at tale om det, så taler man ikke for, at det er jo ikke rigtig teorik, når 45-50% af de danske par går fra hinanden. Hvad er en ægtepagt? Ja, en skilsmisse ægtepagt betyder, at enten alle ens aktiver eller udvalgte dele, i forbindelse med misse. Og der kan jeg jo sige, at det er klart, den dag man starter sin virksomhed, og den er i princippet 1.000 kroner pr., der tænker man jo ikke så meget over. Men hvis nu man er succesfuld med det, man laver, og man arbejder super hårdt, og i løbet af 5 år er virksomheden 10 millioner værd, inklusive goodwill. Hvis nu i det her tilfælde gør vi manden til iværksætteren, han aldrig er hjemme, og konen synes, at hun er træls, så siger hun til ham, jeg vil gerne skilles. Men så kan manden jo, og vi forestiller her, at der er ingen penge i banken, ingen står i computer og bil og hvad ved jeg, han udreder halvdelen af 10 millioner. Og det her skal jo ikke være et indlæg om, hvad der er ret og rimeligt. Det må være, at ingen gør op med sig selv. Men det, jeg kan sige, det er, at det kan være svært at finde 5 millioner, man skal finde i en bank, som man skal aflevere, og så samtidig være sikker på, at ens virksomhed stadigvæk er på det rigtige spor. Fordi de der 5 millioner, man har lånt i banken, hvor skal man få dem fra? Ja, så skal man jo udsætte sig med pant i virksomheden. Hvad nu, hvis virksomheden har brug for penge? Hvad nu, hvis virksomheden skal ansætte de rigtige, men dyre medarbejdere? Men det er der ikke råd til længere. Så kan man sige helt lavpraktisk, det er en overvejelse værd, når man skal drive virksomhed og få etableret et. Nogle ønsker det ikke, fordi de siger, jamen, det er urimeligt. Og det er jo også sådan, at når man har en skilsmisse, så har ægtepagt, man også vide, at det jo ikke er forbudt at give noget, når man ikke behøver det. Men det er fornuftigt at lade det indgå i overvejelserne. Og de enkelte parforhold, ægteskaber er meget forskellige, og derfor er det svært at sige meget mere generelt om det, end det, jeg lige har nævnt her. Andre forhold, som jeg ofte støder på, når folk skal til at være selvstændige, det er, at i hvert fald nogen har behov for ikke at sidde hjemme ved skrivebordet eller stuebordet derhjemme. Nogen skal altså ud og lege eller forretninger, kontorer eller andet. Og der blev man typisk præsenteret lejekontrakter. Og det, jeg har set en gang imellem, er, at nogen, de kaster sig altså ud i og underskrive kontrakter, som de knap og nap har læst igennem. Og der er jeg nødt til at give det råd, at uanset om det er kontor eller det er forretningslejemål, bør jeg den eneste og lade være med at skrive på noget, I ikke forstår. Fordi hvis nu udlejeren har glemt at skrive, at I har en afståelsesret i et lejemål, hvor beliggenheden kunne være af væsentlig betydning, ja, så betyder det rent juridisk, at vi kan komme ud at komme af med lejemålet. Hvis nu står en til, at jeg godt købe den her fantastiske restaurant, du har drevet her, og den ligger jo helt unik, så jeg vil godt give dig 1 million for din forretning. Så vil man jo aflevere lejekontrakten, fordi jeg ved, om vi så skal have nøglen, så man kan komme videre. Men det er en afståelsesret, hvis det står i kontrakten, det har man ikke. Jeg så siger udlejeren, at det kan du ikke få lov til, medmindre jeg får 400.000. Fordi jeg synes, at du har fået alt for billig husleje. Det er en ret stille ting, og derfor skal man selvfølgelig bare lige have det øje i. Det er normalt ud, og ja, heldigvis er mange lejere, eller i hvert fald mange udlejere jo også rimelige nok. Altså, de har jo ikke nogen interesse i at have et dårligt forhold i deres lejemål. Så det er også nogle ting, man skal være opmærksom på, når man starter op for sig selv. For lige at vende lidt tilbage til det der med hæftelserne, så vil I jo være opmærksom på, i hvert fald hvis I vælger at blive selskabsform. Som jeg sagde, så er det selskabet, der hæfter for det hele. Men der er nogle enkelte undtagelser, det glemte jeg at nævne. Der er nogle enkelte undtagelser inden for lovgivningen.
hvor en ægtefælle kan komme til at hænge på nogle datter, som man ikke har fået afholdt. Og derfor skal man lige have det i baghovedet, hvis man kommer ud i en situation, hvor det måtte være aktuelt. En anden ting, som måske også lige fortæller blev nævnt som supplement, det er, at når man driver virksomhed i selskabsform, så er der selvfølgelig en række kriterier, som man skal leve op til. Man må for eksempel ikke fortsætte med at drive sin virksomhed, hvis det burde have stået en rimelig klar, at der ikke er nogen rimelig udsigt til, at det her giver penge. Altså, man fortsætter med at stifte gæld, fortsætter med at levere til en, men det sviger til himlen. Det kommer ikke til at betyde noget for virksomhedens udlevelse, og grunden til, at man fortsætter med at købe ind, er egentlig, at man rigtig gerne selv vil have noget løn, eller man rigtig gerne vil få noget videre, så man kan finde sig og putte nogle penge ned i banken med henblik på den personlige kaution, man har, den ikke kommer til eksistens, altså at man ikke bliver ringet op af banken bagefter. Det er dagligdag det her med, at sådan noget sker. Derfor findes der også regler i konkurslovgivningen, hvor man kan omstøde noget sådan, altså. Man kan simpelthen sige, hov, der var en bank, der fik 500.000 her på falderæbet, det skal lige afleveres igen, og så gør banken det, fordi det siger banken, okay, det er en god idé at aflevere de penge igen, og så ringer banken jo så alligevel. Virksomhedsindehaverne siger, ved du hvad, vi skal have en snak om det pant, du har givet os i dit hus. Men altså, der er en masse ting, men det overordnede i det her er, nu for at drive jeres virksomhed på ordentlig anstændig vis, og se også realiteterne i øjnene. I skal lige vide også derude, at det er ikke et enten eller. Det er ikke sådan, at hvis man starter op i privat regi, så kommer man aldrig over at kan drive sin virksomhed i selskabsform. Det kan man sagtens gøre på et hvilket som helst. Så det er ikke noget med, at man skal tage beslutningen på dag 1. Man kan vælge at gøre det senere. Og der er der også rigtig mange, har jeg set i praksis, der starter selv, starter med en idé, og så møder de en, som har nogle kompetencer, markedsføringsmæssigt, og så finder man ud af, at det er vi rigtig gode til sammen. Og så finder man også ud af, at man egentlig gerne vil have en virksomhed. Så skal man selvfølgelig finde ud af, om det skal være 50-50 eller 75-20%. Men er det svært at sige noget generelt om det, for det afhænger utrolig meget af den konkrete situation. Nu er vi jo i en særdeles rigtig mange virksomheder, også mindre iværksættervirksomheder, har store problemer. Det er jo sådan, når der ikke er kunder, så er der ingen indtægter, og så prøver alle jo at handle med besparelser og andet. Og nu har vi jo så en masse hjælpepakker, det er ikke dagens tema her overhovedet. Men sådan helt generelt, og hvis vi lige så bort fra den mærkelige situation, vi er i, så vil jeg lige citere, at fordi sådan er det at være nystartet. Den eneste gang, man laver en handel, så opstår der jo en eller anden form for tjenesteydelse, hvor man skal have nogle penge. Og man lever jo ikke omsætning, man lever jo af det, der er på bunden. Der er desværre nogen iværksættere, som er så glade for at komme i gang, at de nogle gange glemmer det med fornuft. Det vil sige, at pludselig ringer der en fra meget langt væk, lad os nu bare tage et eksempel, som man til at forstå, man sætter computer, hjerninger og hjerninger, og pludselig ringer der en fra Ishøj, og siger, kan du ikke lige sende mig de der computer? Og han er ikke særlig kritisk, og så vil han ikke være prisen, han vil bare gerne have dem, og man sidder og tænker, wow, det var da fedt. Og jeg ved godt, at i de her tider, hvor kunder er overalt, og internettet og nogen, hvor selvfølgelig de er deres webshop og alt muligt andet, men man skal lige stille sig lidt på, hvorfor er det, du kommer til mig? Det kan være, at han har fået mange andre, som kender ham. Og der er det jo sådan, at der er faktisk desværre nogen derude, som udnytter folk. Loyalitet, der er jo en tillid mellem mennesker, det er derfor, at det fungerer. Og derfor skal man stille sig det spørgsmål.
Var det nu en god idé at sælge de her 100 computer på kredit? Nogle af jer har hørt noget, der hedder RKI, Rivers Kreditinformation. Du ved ikke, om det står der 14 gange, og man måske ikke mig på kredit. Hvordan finder man så ud af det? Ja, det kan man så søge lidt på, og det er ikke bare fordi, man kan søge på nettet, men der findes masser af virksomheder, som gør meget for, at folk kan prøve at finde ud af, om dem, der sidder i den anden ende, også er kreditværdige. Det er jo sådan, at man får sine penge, så har man et tab. Og jeg våger lidt påstand, at en række gode idéer er fremme, inden de kom i gang, fordi man løber ind i de forkerte mennesker. Så hvad er så mit råd til jer? Jamen det er ikke at bede om at få pengene på forskud, så får I nok ikke den hand. Men et af gangen måske sørg for at have vis sammenhæng mellem den ydelse, I leverer, og det, I skal have for det. Hvis det er sådan noget med, I skal levere, bare for et eksempel, man kan en masse med udvikling af apps, jamen, så bliver man bedt om at lave sådan en app for en eller anden virksomhed. Jamen, hvis nu man skal bruge 6 måneder på det, og det skal koste 100.000, jamen, så får lavet en aftale om, at man får det over 6 gange, og at man ikke tror, man får sine 100.000 efter de 6 måneder, fordi så får man at vide, at vi har det. Og så er det jo for sent. Og så følg op, og hvis folk ikke betaler, jamen min rykker, lad være med, som jeg har oplevet en håndværker, der kommer og siger, den er forfaldet, den her faktura, den skal til en kasse, og så kigger man, og så kan man se, der står september 2017, og den kommer de så med i type og synes, at nu kan det være nok. Langt må der jo slet ikke gå. En forfaldsdag, ring til jeres kunder, så får I nok en historie, og lige i øjeblikket er det selvfølgelig corona, det er klart, men igen, alt hvad jeg siger her, så lige bort fra de nuværende tider. Lav aftaler med folk, langt de fleste vil faktisk gerne betale, og så følge op på det, og lykkes det ikke, jamen, så findes der sådan nogle kæld som med mig, der også driver en kæld, og så skriver vi til folk, nu er det altså alvor, og så laver mange en aftale, og man finder løsninger, dem der ikke kan betale, de kan ikke betale. Men altså, iværksætter er i hvert fald en type af selvstændige, der sjældent har så meget at stå imod med. Derfor synes jeg, det er et godt råd, at man er opmærksom på, hvem man handler med. Og dermed mener jeg selvfølgelig også, at hvis det er P.M. Møller Mærsk, man er så heldig at få en aftale med, så skal man selvfølgelig ikke starte med at diskutere sikkerheder med dem, om de kan betale, eller Danske Bank eller andre. Det har man helt misforstået, det jeg siger. Ja, det, der sidder på den anden side, jamen er det her lille APS, man måske selv er, jamen så skal man måske regnskaberne, og måske skal man sige, jamen jeg vil finde en ordning, hvor jeg får noget løbende, og så finder vi få ud af det. Det kan I selvfølgelig være opmærksom på. Det var egentlig sådan lidt nogle af de ting, jeg havde på hjertet, og jeg håber, at nogle af jer har lyst til at stille et eller et par spørgsmål. Fordi ellers vil jeg tillade mig at sige tak for ordet. Og husk, man kan altid ringe mig, hvis man har et spørgsmål. Det tager vi ikke noget for. Og vi er også så large en gang imellem, at man kan få lov til at komme forbi. Og lige holde et møde, hvor vi kan finde ud af, jamen, har du en udfordring? Og kan vi i givet fald løse den sammen? Og det er klart, at når man forlader kontoret, så får man ikke en regning med. Fordi man har siddet en halv time, men skal vi lave noget højere, jamen så finder vi en løsning på det, sådan at vi får skabt en god ramme og mere fremtidig virksomhedsdrift. Tak for ordet. Tak til René. Der er ikke nogen af jer derude, der endnu har stillet spørgsmål til René, men det kan nås. René, han bliver siddende her, mens Michael han så om et øjeblik får ordet. Så er der noget omkring alt det her med jura, som I sidder og brænder ind med, så er det nu, at I har chancen for lige at skrive det ind, så vi får René på banen igen. Men tak til dig, René, i første omgang. Og så ordet over til dig, Michael. Nu har du stået en halv times tid og været klar i startboksen, kan jeg se. Så du får ordet her med, Michael.
Tak for det. Og I kan høre mig. Godt. Jamen, vi skal omkring lidt med forsikringer, hvad man skal tænke på, når man er nystartet. Og vi kommer lidt bredt omkring, men vi kommer ikke så højt op. Så jeg har taget udgangspunkt i små og mindre virksomheder, og det vil vi springe ud i. En af de første ting, man skal overveje, det er selvfølgelig de lovpligtige forsikringer. Og en af de lovpligtige forsikringer, det er arbejdsskadeforsikring. Arbejdsskadeforsikring er lovpligtig, hvis du har et APS eller et AS, eller hvis du har en enkeltmandsvirksomhed, og du har ansatte. Så hvis du kun er dig selv, så er det altså ikke lovpligtigt at have en arbejdsskadeforsikring. Men man bør overveje at tegne en frivillig arbejdsskadeforsikring, som det blev muligt for nogle år siden. Og arbejdsskadeforsikringen, den dækker jo for eksempel varigt men, hvis man kommer til skade i forbindelse med sit arbejde, og selvfølgelig også sin ansatte. Det er personskader, som sker pludselig, altså et fald, eller man får noget ned i hovedet, hvorimod sygdomme, de er sjældent omfattet. Der er det visse sygdomme, som er, men som udgangspunkt, så er sygdomme ikke omfattet. Den frivillige arbejdsskadeforsikring kan man tegne, og de koster fra 1.000 og op efter, alt afhængig af, hvad branche man er i, hvilke risici man har. Er man håndværker, så er man dyrere end en, der sidder på kontor. Sidder man på et kontor og har sit lille webbureau og ikke laver ret meget andet end det, så ligger vi fra små 1.000 kroner for per ansat, eller per en selv, hvis man har en frivillig eller den lovpligtige. Arbejdsskadeforsikringen dækker også briller, hvis man får en bog i hovedet, og det kan den altså dække, og den kan dække hjælpemidler og genoptræning, fysioterapeut osv. Og arbejdsskadeforsikringen, det er jo, som I sikkert har læst om i medierne, det er en forsikring, der har meget, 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 meget lang sagsbehandlingstid. Det kan både være 1, 2 og 3 år, inden man egentlig kan fastsætte en mengrad, som man kan beregne en erstatning ud fra. Så kommer man til skade en dag, så går der altså rigtig lang tid, inden man kan få noget fra den. Så man skal ikke sætte sin lid til, at det er den, der skal redde ens forretning. Derimod der kan man supplere sådan en med en sygedriftstabsforsikring. Flere og flere selskaber, forsikringsselskaber, de tilbyder en sygedriftstabsforsikring. Bliver man syg eller kommer ud for en ulykke og ikke kan arbejde og køre sin virksomhed videre, så kan man få det beløb, man nu ønsker per måned i op til typisk 12 måneder. Det kan være en billig forsikring, det kan også være en dyr forsikring, alt afhængig af, hvad sum man skal have. Men der er typisk en karenstid på 1-3 måneder, alt afhængig af, hvor man tegner den hen. Og man skal også være opmærksom på, hvad den så dækker. Nogle af de her, de har karenstider på, altså en periode, hvor den slet ikke dækker på 6 måneder. Det seneste eksempel, meget uheldigt eksempel, jeg lige har set, er en lille virksomhed, som tegner den her, og hvor indehaveren bliver hjertesyg. Det sker 2 måneder efter forsikringen er tegnet, og den forsikring, den dækker simpelthen ikke før efter 6 måneder. Så man går ind og betaler til noget, man ikke kan få dækket for i 6 måneder, men det er de vilkår, der gælder i det forsikringsselskab. Og det er ikke ens for alle. Så have øjnene åbent og få nogen, der har forstand på det, til at læse og ikke mindst forstå, hvad der står i forsikringsbetingelserne. Måske den vigtigste forsikring, man skal tegne, den er ikke lovpligtig, i hvert fald ikke for, som udgangspunkt, det er en ansvarsforsikring. Man kan sige, at hvis løsøret det bliver stjålet, eller det brænder, så ved man, at det koster 50.000, eller 100.000, eller 2.000, eller 300.000. Men laver man nu skade på en anden eller en andens ting, så ved man ikke, hvad krav man bliver mødt med. Det kan være alt fra 10.000 kroner til flere millioner, hvis man ødelægger en anden persons liv, eller kommer til at brænde virksomhed ned ved at lave en kortslutning i deres styretavle, eller give dem et tab. Det kan være, at man smider en virus ind i deres system, hvis man sidder og programmerer, og der er mange eksempler, man kan komme i tanke om. Og når vi taler ansvarsforsikring, så er der rigtig mange forskellige typer af ansvarsforsikring. Og igen her, der er det vigtigt, at man taler med en, der har forstand på, hvad er det for nogle typer af ansvarsforsikring, man skal koncentrere sig om, hvad kan man have behov for. Og når man ligesom har fået det stillet op for, hvad risici har du, og i hvilke situationer er du dækket af en ansvarsforsikring, jamen så kan man jo selv tage stilling til, om det er en risiko, man ønsker at forsikre sig ud af, eller ikke. Men den typiske, den hedder erhvervsansvar. Erhvervsansvar dækker de skader, du forvolder på en kunde, der kommer ind til dig og falder i et strømkabel. Du kommer ud til en kunde, vælter noget, som går i stykker, eller åbner døren op i smasken på en af de ansatte derude. Alle de her skader, du egentlig kan lave, kan vi sige her og nu, altså pludselige skader her, det er en erhvervsansvarsforsikring. Leverer du produkter eller ydelser, så er vi over i en produktansvarsforsikring.
Og nu skal jeg lige se, hvad det er for en, der er ved at være afladet her. 2 sekunder. Der var vi snart på igen. Der, vi prøver igen. Det er jo produktansvar, som jo kan dække de her skader, jeres produkt eller ydelse forvolder på andres ting eller personer. For den er også gennemgået godt og grundigt, har I behov for sådan en. Og det er der egentlig måske mange flere, der kan have behov for, end man måske tror. En ydelse, det kan også være en programmeringsydelse. Det kan også være opsætning af en hjemmeside osv., hvor det måske er mindre risiko, men alligevel så kan det være en produktansvarsydelse. Så har vi rådgiver. Er man rådgiver, som for eksempel jeg er og René er, jamen så skal man have en ansvarsforsikring. Og både René og jeg har en lovpligtig forsikring, det vil sige, at den skal vi tegne. Vi kan ikke have vores autorisation, uden at vi har dokumentation for, at vi har en rådgiveransvarsforsikring, som skal dække de fejlrådgivninger, vi eventuelt kommer til at lave. Og der er mange forskellige slags rådgiver, som har lovkrav om at have en lovpligtig forsikring på det område. Det kan fx være arkitekter, revisorer og advokater, forsikringsmæglere osv. Men mange har også eller har ikke krav om, at den skal være lovpligtig, og der bør man selv overveje, om man skal tegne sådan en tilsvarende forsikring bare på frivillig vis. De koster også, de koster alt afhængig af, hvad dækningssum man ønsker, og hvad selvrisiko man har, hvad ens omsætning er, og hvad det er, man rådgiver indenfor. Rådgiver man fx inden for økonomi, så er præmien typisk højere, end hvis man rådgiver omkring byggesager. Når man så indgår aftaler med sine kunder, så er det pokkers vigtigt, at man tænker på, hvilke betingelser man indgår aftalerne på. Det gælder ind i begge veje. Laver man aftale med en kunde, så har man typisk nogle salgs- og leveringsbetingelser, der beskriver, hvordan handler vi, hvem skal levere, og hvem har risikoen for transporten, hvis man skal sende noget. Og der kan være betalingsbetingelser, men der kan også være, hvad man egentlig er ansvarlig for i en situation, hvor man enten har leveret en vare eller en ydelse. Og den snak bør man som udgangspunkt egentlig tage med advokaten. Det vi egentlig gør ved vores kunder, det er, at vi samtidig lige løber dem igennem. Og er det noget, vi synes, der peger til højre eller til venstre, jamen så siger vi egentlig til vores kunder, prøv lige at tale med din advokat, om det ikke kunne være en god idé at lige få de her kigge igen. Man kan også blive mødt med at få tilsendt nogle indkøbsbetingelser. Handler man med typisk lidt større virksomheder, så accepterer de ikke de salgs- og leveringsbetingelser, du præsenterer for dem, men de siger, at du skal skrive under på de her betingelser, og det er det, vi skal handle på. Der kan fx stå, at de skal have 60 dages kredit, og der kan også stå, at du i øvrigt er ansvarlig for alle de fejl, du laver, og har du leveret en ydelse, som måske går ud på den anden side af virksomheden, jamen så hæfter du også for det ansvar, der kommer fra deres kunde. Alle de ting bør man lige være opmærksom på. Hvad vil vi være med til? Måske begrænse sit ansvar til ikke at dække drifttab, tidstab og avancetab, som forsikringen ikke dækker, men som også er svære at forudse, hvad tab der kan blive. Det er nemmere at forudse, at hvis I leverer et produkt, så kan den forvolde personskade osv. Men typisk en advokatopgave at kigge på de her, men være meget opmærksom på den. Hvis du ikke anvender salgs- og leveringsbetingelser eller indkøbsbetingelser, jamen så kan enhver skadeligt komme efter dig med de krav, han nu ønsker, og de tab, han har haft. Så den kan blive rigtig, rigtig, rigtig dyr. Sammen med ansvar, der er jo mange andre aspekter i ansvarsforsikring, som jeg ikke vil komme så dybt ned i. Men sammen med ansvarsforsikring, så har jeg 3 andre forsikringer, som jeg lige kort vil nævne. Der er en netbankforsikring. Som privat, der har I en dækning i jeres bank, som de betaler, hvis I får indbrud i jeres netbank og stjæler både pengene og kassekreditten. Det har I ikke som virksomhed. Så spørg jeres bank, om de har inkluderet en netbankforsikring, og så hør lige til, hvor meget de dækker. Det, der også er vigtigt der, det er lige at læse, hvad krav er der til mig som virksomhed, for at jeg kan få dækning, hvis jeg får indbrud i min netbank. Og det er noget med, at du skal have en firewall, og du skal opdatere din PC, og du skal skifte jævnlige koder. Og det er igen lidt forskelligt fra forsikring til forsikring, der omfatter det. Så læs lige betingelserne igen. Man kan også få en kriminalitetsforsikring. Det er typisk lidt større virksomheder, der tegner den, fordi den koster fra ca. 4-5.000 op efter. En kriminalitetsforsikring kan dække, hvis dine ansatte de stjæler af kassen,
eller hvis de laver kontrakter på dine vegne, som du ikke har kendskab til, og der er så flere andre faktorer i det, men det er en kriminalitetsforsikring, hvor der altså bliver lavet kriminalitet, økonomisk kriminalitet mod dig. Og så er der cyberforsikringen. Det er der, hvor I møder ind mandag morgen og ser en sort skærm, hvor der så står, vi har taget alle dine data, de er låst, du kan få koden, hvis du betaler os 8 bitcoins. Og det kan man selvfølgelig vælge at betale, og så sige, så er den givet barberet. Og det kan man i hvert fald, hvis man er sikker på, at man så får sine data. Hvis man tegner en cyberforsikring, så har man hjælp fra forsikringsselskabet til at få identificeret truslen, få betalt måske nogle løsesum, som man skal betale, og få professionel hjælp til at få sine data genetableret. Lige kort, så er det også sådan, at hvis man har køretøjer, der kan bevæge sig af sig selv, det kan være selvfølgelig bil, lastbiler, varebiler, men også palleløfter, som kan bevæge sig selv, så bør man have en forsikring på det. Nogle af dem er selvfølgelig lovpligtige, men overvej lige den, hvis I skulle lave skade på en medarbejder eller en anden, der kommer ind i virksomheden. Og der er selvfølgelig ansvar og kasko, som I kender det fra det private. Bygningsforsikringen kommer heller ikke så meget ind på. Anden lige, at man skal være opmærksom på, at hvis man lejer lokaler, som René også var lidt inde på, læs den lejekontrakt. Hvad hæfter du for i lejemålet? Hæfter du for eksempel for glas, så bør du overveje at udvide din løseforsikring, som jeg kommer til lige om lidt, til at dække glas i lejede bygninger. Hvis du selv indretter nogle lokaler, sætter en væg op, sætter en glasvæg op, bygger lidt om osv., så skal du overveje, om det skal med i din løseforsikring, eller udlejer har accepteret det, til at det ikke skal genetableres, hvis der sker skade. Hans bygningsforsikring vil højst sandsynligt ikke dække den væg, du har sat op for dine penge i lejemålet. Løsøreforsikringen, jamen det giver jo næsten sig selv, det løsøre I nu har, om det er en computer, eller det er varer i en varebil, eller det er noget andet, så bør man jo overveje at forsikre det. Og alt afhængig af, hvor god din økonomi er, og hvor mange varer du har for, jamen så bør du jo overvejes at tegne en forsikring for det. Nogle af de mindre virksomheder har muligheden for at udvide sin almindelige private indboforsikring, hvis man for eksempel sidder derhjemme, til lige at dække for 50 eller 100 eller 200.000 erhvervsløsøre. Det er en billig løsning, og det er en ganske udmærket løsning, som man sagtens skal starte med. Det er bare vigtigt, at forsikringsselskabet de får det at vide. Fordi har du købt for eksempel en stor computer i dit CVR-nummer, så har du ingen dækning for den på din indboforsikring. Det er ikke forsikringen, der koster ret meget, men have det med i din overvejelse. Og så er der selvfølgelig diverse driftsudstyr, man skal anvende, måleinstrumenter og så videre, programmer, som kan dækkes af løsøreforsikring. Løsøreforsikring, de findes i et utal af afskygninger. Lige fra all risk, og når vi så snakker all risk, så snakker vi også meget bredt. Det kan dække alt lige fra computer til produktionsmaskiner, printer osv. Og det kan også være, at det kun dækker produktionsmaskiner. Men igen, det handler lige om at få en rådgiver på, der lige kan forklare jer, hvad betyder den dækning, I har her, eller i hvert fald, hvad har I behov for? Og så kan I vurdere, om I vil betale 5.000 for det, eller I ikke vil, og så selv betale computeren, hvis den bliver stjålet. Den korte vej, forsikringsmæssigt for mindre virksomheder, det er at tage fat i et eller to forsikringsselskaber, og så lige spørge dem, hvad kan I tilbyde, og så få tilsendt et par tilbud. Så kan man typisk holde dem op mod hinanden, i hvert fald prismæssigt. Men det er ikke ens betydende med, at man får beskrevet de forskellige risici, man har. Fordi et forsikringsselskab, der kan I være helt sikre på, at de ikke fortæller jer, hvilke produkter de ikke kan tilbyde. Og har I fx en rådgivningsvirksomhed, og de ikke tilbyder rådgivningsforsikringer, så vil de højst sandsynligt ikke fortælle jer, at I mangler sådan en. Så gå til en advokat eller en forsikringsmægler og lige stille nogle spørgsmål. Og ligesom ved René, så er det også altid tilladt at ringe til os, eller kigge forbi og få en snak om det. Og så hjælper vi gerne, og det koster heller ikke noget. Nogle af de virksomheder, der blev etableret, I vil også finde ud af, at der findes brancheorganisationer, f.eks. Dansk Mode og Tekstil. De har pakkeløsninger til deres medlemmer, og det er der rigtig mange andre, der også har. Så tag måske fat i en brancheorganisation inden for jeres branche, og så spørg, om de har nogle tilbud der. Det kan oftest være det billigste. Øhm,
rejseforsikring. Jeres private rejseforsikring, den dækker ikke, hvis I rejser i erhvervsøjemed. Så overvej, hvis I skal rejse ud af landet. Det kunne for eksempel være med Midtjysk Lederforum eller Erhvervsrådet eller en, der arrangerer en tur for virksomheder. Så få tegnet den her erhvervsrejseforsikring, som kan dække det. Der er en del, der samtidig glemmer at tegne de her, fordi vi rejser aldrig. Men man kan tegne en enkeltstående, som dækker de her 4 dage, man er afsted, eller man kan tegne en årsrejseforsikring. Og årsrejseforsikringen, de ligger altså fra sådan 1.500-1.700 kroner om året. Og enkeltstående, de kan koste sådan 4 dage, jeg tror det koster 300-400 kroner. Så har man dækket sin bagage, man har dækket afbestilling, man har dækket nyt hotel osv., og de ting, der normalt er omfattet af en almindelig rejseforsikring. Transportforsikringen var jeg lige kort på, inde på for kort tid siden. Hvis I transporterer noget uden for jeres hus i en bil, eller sender det, eller modtager det, så vær opmærksom på, hvem har ind i risikoen for det, I nu sender eller modtager. Tager I jeres PC med ud i bilen, så har I selv sagt selv risikoen for det, og det er ikke nødvendigvis omfattet af jeres løsøforsikring. Det kan omfattes af en transportforsikring. Køber I varer til jeres virksomhed, så kan der stå i de salgs- og leveringsbetingelser, I bliver præsenteret for, at køber har risikoen under transport. Og så vil det jo være træls, hvis varerne ikke kommer frem, fordi de er væltet i en grøft eller brændt op, og det er jer, der skal egentlig sørge for at forsikre det, og ikke har gjort det. Det koster lidt penge. Læs de betingelser, I indgår, for at vende tilbage til noget af det, jeg startede med. Salgs- og leveringsbetingelser. Hvem har risikoen? Så er jeg igen sådan de mest gængse forsikringer, som vi kan komme i tanke om, og der er rigtig mange andre forsikringer og risici, man kan diskutere, men det må jeg vælge fra her. Så ring eller skriv gerne herud, og så er jeg selvfølgelig med på en lytter på eventuelle spørgsmål. Tak for det. Super, tak skal du have, Michael. Noget af det, som jeg også ved, at mange iværksættere sidder og kigger ind i, det er måske i første omgang at etablere et advisory board efterfølgende og etablere en egentlig bestyrelse. Kan du sige lidt omkring det, og nu var du inde på hvad hedder det, rådgiverforsikringen, men også omkring bestyrelsesforsikringen, og hvordan er det i forhold til, hvis man etablerer et advisory board? Jamen, man kan jo sige sådan, altså advisory board kan jo være en god idé. Hvis man har en bestyrelse, så vil, hvis man har en professionel bestyrelse i hvert fald, så vil de fleste vide, at man bør spørge til en bestyrelses ansvarsforsikring. Og de bestyrelses ansvarsforsikringer, der tegnes i dag, de dækker ind i både bestyrelse og ledelse og ledende medarbejdere, som har en ledende rolle. Og det, de egentlig dækker for, det er det private ansvar. Så det vil sige, at altså, det virksomheden kan gøres ansvarlig for, det dækker bestyrelsesansvarsforsikringen ikke, men den dækker mit ansvar som virksomhed eller som bestyrelsesmedlem i en virksomhed, hvis jeg har lavet nogle fejl eller undladelser. Det kan for eksempel være, som René var inde på, at man har glemt at sige, nu stopper vi virksomheden, vi kan se, vi har ikke midler til at komme i mål. Men det gør vi ikke, fordi vi forsøger lige at få lidt flere penge ind i banken, og så se, om det ikke går. Fra det tidspunkt, hvor vi burde have sagt stop, til vi så endelig siger stop, der kan kreditorerne altså komme efter dig som et bestyrelsesmedlem. For din ægtefælle, børnene, kan de måske også komme og hente, men ellers så vil de nok gå efter bilen og huset, der hvor du nu har dine værdier. Og derfor der er en bestyrelsesansvarsforsikring en rigtig god idé. Og det kan være, at René han kan svare på, om hvordan det ser ud med advisory board, som vel ikke er en bestyrelse. Men ellers, så en god idé at overveje at tegne sådan en. Og de koster fra 3.000 kroner op efter. Kan du supplere mig til den, René? Bare spørgsmål, hvordan man sidder juridisk i det, hvis man har et advisory board, som tror jeg opfattede det. Ja. I bestyrelsen tager man en formel post, fordi et selskab, et aktieselskab skal have, og et andet selskab kan have en bestyrelse. Og det er sådan, at bestyrelsens opgave er jo så at sige, at trække de store linjer for selskabet fremadrettet, altså sørge for, at der er det kapital, der skal være,
de overordnede retningslinjer er i virksomheden, der skal fungere med regnskaber og andet, også rent faktisk er sat sådan, at virksomheden kan drives forsvarligt. Og det betyder, at man helt klart, det var også det, jeg hørte Michael sige, man skal helt klart tage sit ansvar seriøst, hvis man indtræder i en bestyrelse. Og det er jo også derfor, at disse forsikringer har meget fornuft i sig. Vi har set i en del år nu, det er jo, at der er kørt nogle enorme erstatninger i Danmark, faktisk de største, vi nogensinde har set mod, og det har så i det her tilfælde været en udløber af finanskrisen, hvor man mente, at mange banker, bankdirektører og også bestyrelser simpelthen drev virksomheden forsvarligt. Og det er beløb, som er på flere hundrede millioner. Og det er jo sådan, det ved jeg ikke, om I fik nævnt, men det er jo klart, at det er jo ubegrænset bag sådan en bestyrelsesforsikring. Men det klart, har man ingen, så skal man selvfølgelig være nervøs for at sidde i bestyrelse, hvis ikke man er trygt på den måde, virksomheden drives på. Advisory board, hvad er det? Ja, altså i almindelig tale, så i hvert fald, når jeg hører folk, at jeg vil have et advisory board, så ønsker de, fordi de ikke har en bestyrelse, at mødes om et bord for at drøfte virksomheden, hvordan det går, hvad man kan gøre osv. Og det er min opfattelse nok, hvis man sidder der og forsøger at komme med gode råd, så er der i hvert fald langt, at man får erstatningsansvar. Jeg tror simpelthen, det er svært at bevise. Fordi den formelle ramme, det er en bestyrelse, og et advisory board, det er jo et sted, hvor man sidder og giver råd. Det er ordet advisory. Der er ikke kendskab, at nogen er blevet mødt med et erstatningskrav, hvis de har indtrådt en rolle i et advisory board. Det er mere uformelt, og hvad er der sagt, osv. Aktieselskaber, der er bestyrelse, de skal jo og protokol over, hvad der sker på bestyrelsesmøder. Altså, hvem har sagt, hvad har man ikke sagt om, og har det været uenighed? Jeg er slet ikke sikker på, at man gør i et advisory board, men det er nok meget forskelligt. Det jeg har at sige omkring erstatningsansvar lige på den måde. Vi prøver, René og jeg sidder som sagt ved siden af hinanden og slukker og tænder lyd, så det går klart igen ude hos jer. Der er et enkelt spørgsmål, det er nok også primært rettet til dig, René. Hvis man etablerer et anpartsselskab, to personer, er der sådan særlige ting, man skal være opmærksom på omkring fordelingen? Altså det her med, hvis man har 50% hver fordel, ulemper, man skal være opmærksom på der? Ja, for spørgsmålet, det er i den grad er relevant, at hvis man er to personer og vil drive virksomhed sammen, og man har 50-50. Og det er det springende punkt er selvfølgelig, at man skal have en aftale om fra start, hvad er det, vi vil, hvad er det, vi skal fremadrettet, og kan vi finde ud af det. Det der med at drive virksomhed sammen, det er en kæmpe stor udfordring. Fordi hvis den ene er meget risikovillig og vil gerne op at nå i banken, men den anden ikke, men jo en udfordring, fordi banken på begge to og siger, nu må vi få en underskrift. Det er problemstillingen ved 50-50, det siger næsten, det er, at de normale principper er, at den, der ejer 51% af en virksomhed, har sådan i al væsentlighed en betydelig beslutningskompetence. Og hvad er udgangspunktet ved 50-50? Ja, det er, at vi kan blive enige, om, og vi er ingen vegne. Der er ikke nogen, der kan gennemføre nogle beslutninger, medmindre man selvfølgelig en ejeraftale har højt for, at der altså er en, der kan, også selvom man er enig. Det er med 50-50, og det er faktisk sådan, der er rigtig mange anpartsselskaber, hvor man har 50-50, og man løser også de daglige udfordringer, og man er også godt over en dag, hvor man ikke kan blive enige, så skal der ske et eller andet. Men derfor, jeg nævnte det med ejeraftalerne,
Hvis ikke vi kan blive enige, hvad skal vi så gøre? Hvem skal ud, og hvem skal blive? Og det er selvfølgelig ikke nogen simpel aftale at begå. Men ikke desto mindre er selve tanken om, at vi kan opstå meget relevant, også i forbindelse med opstart. Fordi det er jo over tid, man også finder ud af, om man har de samme værdier og holdninger. Man jo også skal tænke over med det med selskaberne. Det er i hvert fald noget, som nogen måske har spekuleret på, men jeg ved ikke, om I har hørt om det, der hedder et holdingselskab. Det er faktisk et selskab, man ejer. Men det er en formål, at man ejer det her anpartsselskab i et holdingselskab. Det vil sige, at man ejer selv holdingselskab, som så ejer anpartsselskab. Og fordelen ved det, det er derfor mange vælger den løsning, det er, at de penge, man tjener i sit driftsselskab, den kan man så at sige udløje. Det er jo den måde, man får penge ud af selskab på, hvis ikke det er løn. Så kan man udløje overskud, og så ryger de op i en holdingselskab, og så ligger det der. Så kan man tage ud privat og betale. Og der, man kan også lade dem ligge og begynde at investere i alt muligt. Det er der ikke noget problemer i. Fordelen er, at hvis man driver en risikobetonet virksomhed, så kan man sige, at hvis man over 10 år tjener 10 millioner, men man har udløjet de 9, som ligger i sit holdingselskab, så har man en tilbage, og hvis erstatningen kommer, og man ikke har fundet Michael ord om at få de rigtige forsikringer i hus, ja, så får man nok en hilsen fra en advokat og en retsdag, og det bryder man sig op, og tager man retsdagen, ja, så tager man 1 million, men hvis nu retsdagen var på 8 millioner, så kan man jo være glad for, at de 9, man har tjent, ligger i holdingselskab. Det er en form for risikoafgrænsning, som man kan lave. Og det er også en vurdering. Den behøver man selvfølgelig heller ikke lige at tage de første 14 dage, man er iværksætter, men have det i baghovedet, hvis I får gang i jeres politik og her, at der er penge i det, I går laver. Så skal I også tænke den tanke. Yes. Ja. Tak for svaret til dig, René. Og listen over spørgsmål, den er tom. Det må betyde, at Michael og René, de har udtrykt sig klart og tydeligt, og at budskabet er gået igennem. Jeg tænker, at når der ikke er flere spørgsmål, at vi stille og roligt lukker af nu. Tusind tak til Michael og til René for at dele ud af jeres store viden. Jeg synes, en af de ting, som jeg håber, at I sidder tilbage med, ud over sådan den viden, I har fået i dag, det er også vigtigheden af at bruge rådgivere. Koncentrerer jer nu i jeres virksomhed omkring det, I er rigtig god til, og så brug rådgivere, så I er ordentligt dækket af, og I agerer på den rigtige måde. Og nu har Michael og René siddet her i dag og set super skarpe ud, men jeg kan afsløre, at det er nogle rigtig, rigtig behagelige mennesker. Så man skal ikke være nervøs for at lige tage telefonen og ringe til rådgiver, selvfølgelig til René og Michael, der har rakt hånden frem i dag, men det gælder for den sags skyld også mange andre rådgivere. I bliver hverken flået eller gjort til grin, fordi man stiller dårlige eller dumme spørgsmål eller noget andet. Brug dem i den fase, som I er i lige nu. Som sagt, så sender vi et link til optagelsen her, så I kan gense den. I er også velkommen til at dele den med andre, hvis I ved, at andre er i en opstartssituation. I er meget velkommen til at dele linket her fra i dag. Det var det tredje webinar omkring iværksætterrejsen, som vi har gennemført her i dag. I morgen, samme tid og samme sted. Der gennemfører vi det i fjerde, og der er der fuldt program, han har sagt. Vi har nemlig tre temaer på i morgen. Vi skal dykke ned i A-kassen, altså hvordan er man forsikret som selvstændig i forhold til A-kasse, fagforening osv. Vi har den jyske sparekasse på i forhold til finansieringsdelen, hvordan samarbejder man som selvstændig med en bank. Og så er der et element omkring salg, når man altså har etableret sin virksomhed og skal ud med sit produkt eller sin serviceydelse eller hvad det er, så er det sådan, at i enhver virksomhed, så skal der salg til, og det prøver vi at zoome lidt ind på og få lidt gode idéer til, hvordan man kan komme i gang med den disciplin.
Så med de ord vil jeg sige tusind tak for nu til jer alle sammen. Jeg håber at se jer igen i morgen formiddag. Og så er der vist kun i de her coronatider at sige, pas rigtig godt på jer selv derude og pas godt på hinanden. Men husk at gøre det godt.